Der er kun 4 dage til, at kampen om Europa skydes i gang, når værtsnationen Tyskland tager rigtig godt imod Skotland til den første kamp til EM 2024. Og vi tæller selvfølgelig ned her på tipsbladet med en masse fedt fodboldindhold, hvor at jeg, Amanda Bodenhoff, er lige her i studiet hver dag med en masse skarpe eksperter. Og i dag, en af mine favorit fodboldkanoner, David Bøjsen, velkommen til. Mange tak. Og fodboldanalytiker Benjamin Lander. En pæn anden plads bag Bøjsen, det må vi tage til tak med. Kunne ikke blive anderledes i dag. Nej. Og gutter, EM starter om kun 4 dage. Benjamin, hvad kan vi forvente os? Vi kan forvente en sand fodboldfest, hvor jeg lidt håber på endnu en af de her slutrunder, hvor man får det øjeblik. Selvfølgelig 2020-2021, coronapræget, Christian Eriksen, der... Ja, dør på banen, lever op igen selvfølgelig ikke. Det vil vi huske for, men magien, som samler landsholdet. Jeg var til EM i 2016 i Frankrig, så England tage 1-2 til Island og stod og lavede bevægelser sammen med en masse blokklædte islændinge. Så den her sådan, den magiske oplevelse glæder jeg mig til at se, hvad det bliver nede i Tyskland. 100%. Og Bøjsen, hvad er dit bedste slutrunde minde? Jeg tror, mit bedste slutrunde minde må komme fra 98, da Danmark møder Brasilien. Og ja, der tror jeg bare, jeg for første gang, jeg har været en 7-8 år, bliver reddet med virkelig af det her fodbold- og slutrunde-situationer og spil. Og der, ja, Danmark ryger ud, men spiller helt, helt fantastisk, og har lige slået Nigeria 4-1, så vidt jeg husker, i en magtdemonstration i 8-delsfinalen, og vi er virkelig tæt på at være blandt verdens bedste der. Så der er slået slutrunden igennem hos mig. 100%. Og nogle andre, der har gode slutrundeminder, det er jo faktisk det danske landshold. Fordi vi har spillet næst flest EM-kampe med 84 på CV'et, kun overgået af Portugal. Hvad kommer det til at betyde for os, Benjamin, at have den erfaring i bagagen? EM og VM sågar også, det er jo ikke en udviklingsturnering. Vi kan også se det på antallet af debutanter, der er med den her gang. Ikke ret mange var det heller ikke i 2020-2021. Men det er en rutineslutrunde, hvor man går ind og ikke satser. Vi kan også se det i holdudtagelserne. Alt det her med, skulle O'Reilly have været med, skulle Wallis have været med. Der er ikke tid til at udvikle dem midt under slutrunde. Så rutine fornægter sig aldrig. Vi så det også, da Italien vandt sidste EM-slutrunde. Det er nogle gamle gutter, Chiellini, Bonucci nede bagved. Så adskillige rutinerede folk med det også, og det kommer kun til at komme os til gode, at vi ved, hvad det handler om, når vi går ind til slutrunden her. Er du enig, Bøjsen? Ja, fuldstændig. Og vi havde sågar, men måske havde vi, hvis jeg ikke... Nu tager jeg en chance, men siger, at vi havde været det mest rutinerede hold, hvis Ronaldo ikke havde været med fra Portugal. Så der må være, altså, vi må være klar til det her. Vi ved, hvad det handler om. Alle spillerne er 100% klar og har masser af erfaring omkring det. Og hvis vi lige skal tage et kig på dommerlinjen, Benjamin, hvad har du at sætte af ord på den? Jamen ikke andet end, jeg glæder mig. Det er jo sådan, der min slutrunde starter med gammel arbejdsskade og skulle følge min ekskolleger. Jeg kan huske, at jeg faktisk sagde, at VM i Katar 2026 skulle være min slutrunde. Jeg tror kun, det kom til Vildbjerg Cup i 2017 i stedet for, men det skal man heller ikke kæmpe sig af. Ej, jeg glæder mig til at se det, fordi UEFA har jo meldt ud det her med, at der vil være nul-tolerance over for Brok den her gang. De vil kun tale med anførende, og jeg tror, vi kommer til at se en tsunami af gule kort i de første par kampe, hvor der lige er nogle temperamentsfulde hold, der skal indstille sig på det. Og så er det jo sådan min yndlingsslutrunde, når det kommer hertil, fordi VAR-delen, den kommer ikke til at fylde, det tør jeg godt love. Vi har haft det i 2018, vi har haft det i 2020, vi har haft det i 2022. Det er toppen af poppen, der står bag VAR-systemet. Vi har så mange kameravinkler, vi har decideret VAR-specialister siddende ude i vognene, så jeg glæder mig til en forhåbentlig færdspillet slutrunde, men også med de bedste dommere samlet. Endnu en gang må vi sige, at Danmark glimrer ved deres fravær, men vi er på vej. Jeg har måske en spinkel forhåbning om, at vi i 2028 står med en dansk nummer. Og husk, at du kan blive tanket op på alt det EM, du vil lige inde på tipsbladet.dk. Og gutter, så i går kom det frem, at der har været skænderi i den tyske trup. Er det sådan noget, der sker tit, eller er det bare noget, vi ikke hører, når det så sker? Ja, det er tidligere for lejrkulder, synes jeg. Jeg tror ikke, at det kommer til at ske i den danske trup. Lidt på grund af dem, vi er samlet. Det er altså ikke Thomas Gravesen og Stig Tøfting, der er der med i truppen. Det er søde og pæne drenge, og især hvis Michael holder sig til målmandstræning. Så jeg tror ikke, at vi kommer til at se det i den danske trup, men jeg tror heller ikke, at man skal tage det så for mere end der i den tyske trup. Jeg er sikker på, at de sikkert allerede videre i dag. Så jeg tror, det er okay, det hele. Er du enig, Benjamin? Ja, så det skete selv på dommernes træningslejr. Altså, når vi stod Superliga-dommer og første divisionsdommer, og så kom der sådan nogle unge anden divisionsdommer, så skulle vi have en eller anden øvelse, hvor
en eller anden laver et frispark, og så skulle der være konflikthåndtering. Der var der også nogle af os unge dommere, der gik helt op i ansigtet på Claus Bo og de andre, bare for at sige, jamen, vi er her også. Altså, det er tændingsniveau, og det er en slutrunde, og der er nogle hold, der ikke har alle 11 på plads i startopstillingen endnu. Så altså, jeg tager det kun som et, som et sundhedstegn, så længe der ikke er blod og brækket knogler. Men hvorfor kommer det ikke så tit frem, hvis det sker hele tiden? Og hvorfor vælger man så at bringe det frem nu i den tyske tro? Jamen det er jo et spørgsmål om de rette øjne ser det, tror jeg. Altså er der journalister til stede, har det været en lukket træning? Hvis der er journalister til stede, så kommer det ud lynhurtigt. Det selv er jo, vi har set det i Danmark, så det selv er jo, det gør hvis det er en lukket træning, så forhåbentlig så spillere og holdkammerater og fyser, alle dem der ser det, de holder det tæt, ikke? De holder det tæt. Gutter, der har været lidt snak om Damsgaards skarphed, hvis vi lige skal vende øjnene tilbage på Danmarks trup. Benjamin, mangler han den? Pas. Mange Damsgaard, det ved jeg ikke. Altså, jeg synes, han så fint ud, da jeg var ude på Brøndby Stadion i weekenden og set dem mod Norge. Altså, sådan, det er ikke ham, der skal lave hverken 3, 4 eller 5 mål for os. Han kommer, ligesom da han var til EM, der kommer han jo med den her begrænsede spilletid. Men han er jo sådan en rigtig plug-and-play-spiller. Når man sætter et stik i ham, så ved han, hvad han skal. Og jeg synes sådan set, han er en bedre landsholdsspiller, end jeg nødvendigvis har set ham for Brentford i de sparsomme momenter, jeg har den her sæson. Så sådan skarphed, altså, næh, altså det tror jeg, det er noget, han spiller sig til, ligesom i 2021. Og du er en gammel offensiv spiller, Bøjsen. Hvad vil det sige at mangle den der selvtillid på banen? Ja, men jeg tror, at nærmest det værste for ham lige nu, hvis vi snakker om selvtillid, det er alt den fokus, der er på lige Mikkel Damsgaard. Der er en masse spillere, der burde nærmest have mere fokus end ham. Han er med, Julemand synes, han fortjener at være med, Julemand bestemmer over landsholdet, så er det sådan, det er. Jeg tror ikke, han kommer til at spille en kæmpe, kæmpe rolle. Men hvad det betyder at mangle sin selvtid i forhold til ind mod en situation og driblinger, det betyder helt vildt meget, men nu er han også en spiller, der kan andet end at drible. Og vi har faktisk et klip med den gode Mikkel Damsgaard. Lad os lige se det her engang. Efter jeg var ude et år, så tror jeg, alle kender det med, at man kommer tilbage, og måske ikke lige føler sig helt som sig selv. Så det havde jeg lige en periode med. Men jeg føler til gengæld, at jeg er ved at være et rigtig godt sted nu. Og jeg synes også, min sidste kampe her i Brentford har været rigtig godt, og jeg har været glad for mine præstationer der. Og så tror jeg også, at målet kommer, men altså, det er ikke mål og sidste er rigtig vigtigt, men det vigtigste er, at holdet vinder. Bøjsen, hvad synes du, vi så for Damsgaard i vores testkampe? Han er på rette vej. Og det igen, så vælger jeg ikke at bruge alt for mange kræfter på din individuelle spil lige nu. Det er en trup, og det er et hold, der skal ned og præstere. Er der en enkelt spiller, og måske også mere end det, som ikke er i top form, så har Julemand valgt, at det igen, jeg gentager mig selv, men at de skal mere end grund. Så jeg synes, Damsgaard ser bedre ud, men jeg har heller ikke lyst til at proppe for meget ned over hans skulder. Jeg minder også bare lige om, han kom jo heller ikke fra nogen fantastisk sæson i Sampdoria, dengang han var til EM i 21. Det er altså stadigvæk en mand, der krøller bolden ind to gange, både mod russerne i parken, og skal ellers love for, at Jordan Pickford, han sprællede forgæves, da han bare kigge efter Damsgaards frispark på Wembley. Jeg ved inside også, at rigtig mange af spillerne synes, han har et tårnhøjt niveau, når det er, altså, de løber og træner og spiller. Du ved. Så jeg kan jeg også godt nogle gange være lidt efter ham, når man ser ham, fordi jeg synes nogle gange, det kan se lidt alibi ud, og man kan tænke sådan der, gemmer du dig lidt, fordi der er så mange øjne på dine præstationer, ja. Men nu synes jeg også, man skal cut ham og slag-agtigt, men du ved, give ham nu chancen. Og apropos træning, der har jo været lidt kritik af den bane, som drengene skal træne på i Stuttgart. Hvad har det betydning, når man træner på en dårlig bane, Benjamin? Spørger du fodbolddommeren om? Ja, altså, fordi du ikke har fået så meget taletid i dag. Hvad ja, ja, tak skal du have. Skal du høre. Nej, altså allerede tidligt var der jo billeder ud af at sige, at der kommer nyt rullegræs på den her bane i Freudenstadt, hvor jeg altså fra egen erfaring har mærket det her med, at der skal lige noget tid til, før en bane sætter sig, og rullegræs sætter sig. Og så er der jo billeder i går af, at der pludselig er gravemaskiner på banen, der løfter de her modder med rullegræs dagen før landsholdet skal træne første gang. Der må jeg indrømme, der tænker jeg også, det er bare sådan noget, Bøjsen kan tale bedre med om, men altså, I er vanespillere, I er vanedyr, og I er vant til, at der bare er styr på, at træningsbanen er, som den skal være. Jeg tror, du har fuldstændig ret, men jeg vælger at tro på, indtil det modsatte er bevist, at der er styr på det, når de møder op. Jeg tror til gengæld, at det kan være et forstyrrende element op til. Altså, der er snak om det, og nu går de måske lidt nervøse for, hvad er det, vi skal møde dernede, trænerne det samme, hvordan skal vi planlægge træningen, hvis den fejler noget. Men jeg tror, at de har sagt, vi må tage det fra vi møder ind af. Men gutter, vi har faktisk hul igennem direkte ned til Stuttgart, fordi to af vores reporter er med dernede fra. Det er Jakob Kuhvang og Ole Hofskov. Og vi har lige vendt banen i studiet her. Har I en status på den dernede fra?
ikke lige nu, men man kan sige, det har vi om et par timer, fordi efter vi har været igennem her, så skal vi ud til Freudenstadt, hvor det danske landshold træner for første gang i dag. Og så kan vi jo ved selvsyn konstatere, hvordan det ser ud, og ikke desto mindre også høre, hvordan landsholdsspillerne tænker, når de først har været ude og træde på den. Men lige nu er det for tidligt at sige, men det er da klart, vi tænker også, vi har jo også hørt de historier, som I nævner der hjemme i studiet, og det lyder da bekymrende, at der dagen før er gravemaskiner og alt muligt. Så det bliver i hvert fald meget, meget spændende at se, hvad det er for en forfatning, som banen er i ude fra den start. Ja, og måske også lidt overraskende for Kasper Juhlmann. Altså, jeg var i lejren sidste uge, hvor han var meget sikker på, at den bane, de skulle ned og træne på, den var altså ligesom den skulle være. Der var ikke på tale, at det skulle være dårligt, fordi han fik kun gode meldinger. Hvis ikke den er det, så er det altså et problem. Men de siger jo stadigvæk, at DBU, altså at de er helt trygge ved situationen, og det må vi jo stole på, indtil andet er bevist. Men jeg synes da godt, man kan tillade sig at være en lille smule skeptisk. Ja, men gutter, er noget, vi ikke skal være skeptiske for, håber jeg, det er stemningen i Stuttgart. Hvordan er den dernede? Ja, men altså, man kan jo godt mærke, at der lige er nogle dage, før det for alvor går løs. Men der er også så småt begyndt at bage godt op. Nu må man åbenbart kun køre 40 km i timen i Stuttgart, så vi snegler lidt af sted, men der kan vi da se, at der er en masse sådan Euro 2024 plakater rundt omkring i byen. Og vi ved, at der her tæt på stadion også er inviteret til en slags åbningsfest i fanzonen her den 13., hvor der nok kommer knald på. Og så står vi jo netop her ved stadion, hvor man så måske også kan se bag os, at der er i gang med at blive gjort klar til den helt store EM-fest. Det er jo herinde bag os, at Danmark spiller mod Slovenien på søndag, så forberedelserne er godt i gang, og vi forventer kun, at festen den kommer til at stige, som dagene skrider frem. Ej, vi er dejlige. Vi glæder os helt uhyggeligt meget til at høre mere fra jer nede i Stuttgart, og jeg håber, I får nogle fantastiske dage at varme op til her. Og gutter, det var vores lille EM-udsendelse for i dag. Det har været en fornøjelse at have med studiet, og studiet. Jeg glæder mig meget til, vi skal snakke meget mere om fodbold. Og husk, at du som altid kan blive tanket op på alle dine EM-nyheder på tipsbladet.dk. Tak for i dag.